Her er et værktøj til at arbejde med en gruppe omkring at få en fælles opfattelse af, hvad er deres udfordring handler om, og hvad det er, de ved om den her udfordring, og hvad de tror, eller hvad de bare antager omkring den her udfordring. Det hedder synligt og skjult, fordi det handler om at afdække, hvad er egentlig synlige tegn eller synlige problemfelter, og hvad er noget, der er mere skjult. Man gør det, man tegner den her illustration op, og så sætter man simpelthen post-it notes op på med forskellige typer input for den gruppe, man har gang i. De kan også arbejde med en gruppevis. Men det handler om heroppe, der ligger alle de synlige tegn på den udfordring, vi skal arbejde med på vores workshop. Alt det, vi kan se omkring problemstillingen. Her ligger alt det her, som er sådan delvis skjult, men vi kan dog skimte det rimeligvis. Det er ikke sådan helt forvrænget. Hernede, der begynder tingene at blive lidt mere forvrænget. Det er ikke sikkert, at det er sandt, det vi ser. Det kan være lige så meget, det er spejl af vores egen optik. Så her er mere sådan formodninger omkring den problemstilling, vi skal arbejde med. Og hernede kommer man ned i noget, der er helt sådan grundlæggende antagelser om, hvordan tingene hænger sammen. Noget vores egne sandheder om, hvordan verden er skruet sammen, eller hvorfor det her problem der opstår. Så man arbejder med at fylde forskellige post-it notes ind her, og i den diskussion her om, hvad er egentlig et synligt tegn, og hvad er mere en formodning, ligger der rigtig meget afdækning af problemfeltet, og rigtig meget kvalitetsdiskussion mellem medarbejdere. Når man så har fået det her fyldt ud, er man blevet meget skarpere på hinandens formodninger og antagelser, og hvad er det, vi har synlige tegn, og kan gå i gang med at løse problemstillingen eller arbejde med udfordringen.